Hvert år er der 9.000 danskere, der forsvinder. Mere end halvdelen bliver fundet inden for en måned. 6 bliver aldrig fundet. Jamen, der kunne jeg jo vågne mange gange om natten og græde. Så kunne jeg så også bede. Politiet, Interpol og familien har let efter Erik Wegeberg i over et år, uden resultat. Erik var på rejse i USA og Sydamerika, da han den 5. januar 2000 kl. 14 forsvandt i Buenos Aires i Argentina. Siden har ingen set ham. Hvis han har kunnet klare sig uden, på en eller anden måde uden penge, så er han her måske nu, ja. Det håber jeg da. Erik Wegeberg, 33 år. Opvokset i et indremissionshjem i Typerøn i Vestjylland. I sin barndom knyttede han sig tæt til sin farbror, onkel Bent. Hans forældre var så stærkt optaget. De havde jo, de boede til at lege til at begynde med, og senere byggede de hus, og det giver jo en masse arbejde og stress og oven i alt det andet med børnene. Og det vil så sige, at det var mig, der havde tid til at tage mig af børnene. Når Else var hjemme, så skulle hun jo have det hele til at gå. Det ville være en lindring, hvis vi bare fik ham hjem i en kiste. Men på den anden side holder man jo nok aldrig op med at håbe. Erik forsvandt i Argentina den 5. januar 2000. Hans forældre, udenrigsministeriet og politiet har gjort alt for at finde ham. Eriks ting står i barndomshjemmet i Typerøn. Eriks far var viceskoleinspektør på folkeskolen i Typerøn. Da de var små, der tog vi den med på ture. 2 gange om året på ferie. Og i begyndelsen, der rejste vi indenlands, både i sommerhus og i campingvogn og tog på kanotur. Og Erik har også været spejder og været med på spejderture. Og siden så tog vi til Norge og Sverige med børnene. Og holdt ferie. Og det gjorde vi indtil Erik blev student. Og så skiltes vores ferie som regel. Efter studentereksamen flyttede Erik til Aarhus for at studere økonomi på universitetet. Syv år senere forsvandt Erik i Argentina. Den 5. januar kl. 14 her fra det psykiatriske hospital Borda i Buenos Aires. Men historien starter her i Aarhus, da Erik gik på universitetet. Året er 1993. Det jeg fandt ud af, det var, at da jeg kom derover, at han havde været forelsket i en pige, der ikke ville have ham. Og vel nok hånede ham, drillede ham, eller hånede ham, fordi han gik efter hende.
det var hårdt ved ham. Var det det, der skete? Jeg ved ikke, om det var det, der skete, men i hvert fald, det fylder en væsentlig del, så vidt jeg kan skønne. Det var det, der satte lavinen i gang. Han har fortalt om det, men ikke særlig meget. Men det er rigtigt nok? Det er rigtigt nok, ja. Det var lige omkring et tidspunkt, hvor han blev syg. Erik passer sit studie på Aarhus Universitet, men prøver at begå selvmord. Hvis folk mener det, så lykkes det. Altså, så han har ment, livet var forfærdeligt og svært at holde ud. Altså, det er mit bud. Og måske har han lyst til at undslippe det i den forstand. Altså, men ja, grundlæggende så tror jeg, at hvis folk vil dø, så dør de. Jeg tror ikke, han har ment det fuldt og helt. Nå, for det virker umiddelbart næsten lidt skørt, at man forsøger at hænge sig fra et vindue i den lave højde her. Ja, men da han gjorde det, var han jo også skør. Og skilt i år senere, der sagde han til mig, da jeg havde besluttet, at jeg ville dø. Så du tror, han reelt prøvede? På det tidspunkt der, ja. Men heldigvis var snoren sådan, så den sprængte. Eriks forældre opsøger ham i Aarhus. Han vil ikke snakke med dem. De forlanger ham tvangsindlagt. Vagtlægen, som var der i første omgang, han var utilbøjelig til at ville indlægge Erik. Men efterhånden så kom han altså til den overbevisning, at det var nok det bedste. Så det var jo en god ting, at politiet kom, men så trak vi os tilbage, fordi vi ville ikke opleve den situation, at han eventuelt skulle have håndjern på, eller hvordan de nu taklede situationen. Ja, der har nok haft en psykose på et eller andet tidspunkt, men jeg tror, at den behandling, han blev udsat for, da han blev tvangs, ikke alene tvangsindlagt, men tvangsmedicineret. De måtte tvinge ham til, det ville han ikke. Han ville ikke have medicin. Det tvang de ham til. Der tænker jeg nok, at det er rigtigt, som en har sagt, som jeg også har nævnt for dig. Hvis man ikke er syg, når man bliver udsat for det, så bliver man det. Erik blev tvangsindlagt på det psykiatriske hospital i Risskov ved Aarhus. Altså en ulykkelig forelskelse, det kan netop udløse sygdom. Det, der er problemet ved folk, der lider af skizofreni, det er det, der hedder de kognitive forstyrrelser. Det vil sige evnen til at koncentrere sig, og så navnlig evnen til at opfatte hele det der nonverbale sprog. Altså et smil kan blive opfattet som en invitation. Hun er nok forelsket i mig. Og det kan godt bare være et venligt smil fra en medkollegianer eller en studiekammerat, som han misopfatter. Og hvis han så går videre i den tro, at hun er med på den, så kan hun jo også afvise ham meget voldsomt, for hvis han ligefrem begynder at røre ved hende, det er ikke det, hun er inviteret til. Altså den der kropssprog, som hører med til social omgang, den kan være svær for folk, der lider af skizofreni. Tre gange blev Erik tvangsindlagt på Risskov. Han vil ikke erkende, at han er syg. Eller ville han bare ikke behandles på den måde, han blev behandlet? En af delene. Han ville selvfølgelig ikke behandles sådan, som han blev behandlet. Med tvangsfiksering, og det er også det frygteligste overgreb, man kan forestille sig, altså imod et menneske, det er der ingen tvivl om. Jamen blev han direkte spændt fast? Og... Ja. Det er ikke spor behageligt, hverken for familien. Det er også frygteligt for et forældrepar at være nødt til at tilkalde politiet og få sit eget barn tvangsindlagt. Det skal man virkelig overvinde sig selv, og der skal man virkelig være bange. Du mener, at Erik blev udsat for en forkert behandling? Ja. Det skal ikke indeholde nogen beskyldning, hverken mod lægen eller imod hospitalet. For da han kom dertil, der var der formentlig ikke anden vej. Men på vej dertil, ja, der tror jeg, han har fået en forkert behandling.
når vi var ude og gå, det var ganske, ganske små ting. For eksempel, når vi skulle komme til en sti, hvor det delte sig, så gik jeg ikke foran. Jeg lod ham tage beslutningen. Tredje gang Erik er tvangsindlagt, flygter han fra Risskov gennem en knust rude. En af de ting, som vi fik at vide af den første overlæge, som Erik var indlagt hos, at det var altid familien, der først blev udsat for, at patienten, og i det tilfælde her Erik, ikke ville acceptere familiens nærvær. Erik indvilger i at tage medicin. Han gør første del af sit studie på universitetet færdig, får førtidspension og beslutter at tage ud at rejse. Han rejste rundt, rundt om Australien og til Tasmanien og til New Zealand og til Indonesien og Thailand. Og alt det fik han med på et år. Erik kom meget på værestedet for sindslidende i Aarhus og skrev flittigt hjem til det lokale blad. Jeg kan huske at tale med ham om ikke det var en idé, at han gennemførte rejsen med en rejsekammerat for dog at have en og fundere over besværlighederne med, men det, han havde lyst til det sådan. Jeg synes, han planlagde det grundigt. Efter rejsen til Østen besluttede Erik en ny rejse. Et halvt år i USA og Sydamerika. Først besøgte han en bekendt i Boston, nord for New York. Erik havde det sådan, som Erik har det, når han har det bedst. Han lever med en træls sygdom, som hæmmer ham, og han er nødt til at tage noget træls medicin, som også hæmmer ham. Men Erik, han havde det hos os i Boston, ligesom vi kender ham, når han har haft det bedst. Efteråret 1999. Fra Boston og New York fortsætter Erik til Rio de Janeiro i Brasilien. Var du bekymret for ham, da han skulle afsted hen? Ja, jeg var lidt bekymret, det var jeg. Men på den anden side set, vi kunne ikke gøre noget. Men er det ikke en stærk fyr, som er i stand til at lave den rejse, han har lavet i Østen? Jo, men altså, børn de er altid stærkere end deres forældre, tror. Fra Rio de Janeiro fortsatte Erik til Buenos Aires i Argentina. Den 5. januar 2000 forsvandt Erik fra det psykiatriske hospital Borda i Buenos Aires. Indtil da havde Erik været i trofast kontakt med sin søster Anne Margrethe. Hvis jeg havde vidst, at Erik aldrig mere havde vist sig, så skulle jeg selvfølgelig have taget afsted. Og om jeg havde fået ham med hjem, det er jo højst tvivlsomt stadigvæk, at jeg kunne have fået ham med hjem. Lever han? Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er tilbøjel til at tro det. Jeg er tilbøjel til at tro, at han lever. Erik har et kreditkort. I kontoudskrifterne kan vi se, hvor han har brugt penge og følge hans rute fra Rio til Buenos Aires. Han er kørt med bus, og overnatningsstederne fortæller os, at han som mange andre rejsende i Sydamerika har brugt South American Handbook som rejseguide. Ifølge den håndbog bor man i Buenos Aires på et vandrehjem, som hedder Aguila. Me parece que sí. Porque a veces por ahí pasa que alguno está un solo día y no tuvo tiempo de notarse. Esta es la entrada. Sí.
Den 20. december 1999, 4 dage før juleaften, flyttede Erik ind her på Aquila i Buenos Aires. Yo sé que lo veía en la habitación, entonces me llamaba mucho la atención porque nosotros observamos todo el comportamiento de la gente. Era muy distinto porque te digo, no compartía con nadie nada. Tenía su mochila que siempre trae, la tenía siempre aquí. Y una mesita así, medicamentos, cosas así, ¿no? O sea, cada uno tiene un lugarcito. Esto es un hostel, ¿no sabes? Uh-huh. Donde la gente viene viajando, lo único que le interesa es la cama, las mochilas. Ahora está, o sea, ya es la forma de vivir. Vi fandt Juan Carlos en delte værelse med Erik. Erik estaba, era una persona muy callada, muy sola. En parte también no hablaba español prácticamente nada, entonces eso lo aislaba aún más. Y recuerdo que solo estaba en su cama, se acostaba por horas, a veces se incorporaba, decía algunas cosas como hablando con él mismo y se volvía a acostar mientras se tomaba los jugos de naranja. Eso es todo. Erik er en trofast brevskriver. Den jul i Buenos Aires stoppede rejsebrevene. På Aquila var Erik faldt i snak med et norsk ægtepar. Anden juledag om aftenen har han en samtale med den norske hustru, som er af boliviansk afstamning. Derefter pakkede han sin rygsæk. Se fue de acá de noche. Sí, sí. Entonces yo lo vi y dije, no, ¿cómo se ve? Entonces aproveché, lo fui a sacar a la chica, la boliviana que hablaba con él. Y le dije, mira, ¿qué le pasó? ¿Qué, hizo la... ¿Cómo hizo esto? Sí, estaba bien, dice. No, ¿cómo pasa? ¿Cuándo había hablado ella con él? Ahí, a las 11 de la noche. Habló a las 11 y estuve 11:30. Claro, 11:30 o así se va. Bajamos porque lo fuimos a buscar. Sí. Y estuvimos ahí donde estaban parados ustedes, ahí en ese árbol, hablando y hablándolo, convenciéndolo de que ella todavía le decía, Eri, por favor, si no te vayas ahora, dice. No te vayas, dice. Andate mañana si quieres. Ahora él hablaba de ir a una fiesta. ¿A una fiesta? Sí. Por eso lo único que le decía que tenía que ir a una fiesta. ¿Dónde era la fiesta? Nada. Næste dag henvendte Erik sig i reception på Hotel Sheraton og bad om at tale med Bill eller Hillary Clinton. Den forvirrede receptionist ringede efter politiet, som tilkaldte en læge. Bueno, desde el punto de vista físico estaba limpio, estaba bien vestido, estaba con una mochila. Y desde el punto de vista psíquico estaba muy retraído, no quería hablar ni en inglés ni en danés. Y aparentemente no conocía el castellano. Y bueno, luego de charlar con él, que esté tranquilo, que lo que queríamos saber era qué pasaba, que dónde iba a ir. Entonces tomamos su pasaporte y ahí estaba el pasaje de avión. ¿Dónde decía de dónde venía? De ojos. El equipo de Carlito Bianchi baja Juan Pablo Ángel para cubrir a Bermúdez. El tiro libre para Boca. Bonano toma la azul. Erik fik lov at gå, og vi ved ikke, hvad han lavede de næste dage. Fem dage senere, nytårsdag, bliver Erik fundet på denne bænk ved en tankstation i Buenos Aires. Uden bagage, pas, penge, papirer. Han bliver indlagt på det psykiatriske hospital Borda. Vi bliver nægtet adgang. Kamera ned på gulvet. Okay. Men senere på et hotel får vi et interview med den læge, som havde ansvaret for ham. I don't think he really understood at that moment what was happening. He had no recollection of what happened. He didn't remember the episode that led to him being brought to the hospital. So I assume he didn't collaborate, but I don't think he really understood what was going on at that point.
Den danske ambassade blev kontaktet. De fandt i Danmark ud af, at Erik lider af skizofreni og skal have medicin. Oplysninger, som den danske konsul straks videregav til hospitalet. Den 5. januar flygter Erik fra Borda. Der vil jeg tro, at han har følt sig sat tilbage i den situation, hvor han blev tvangsindlagt på Rigskov. Og sagt, nej, ikke her. And then he left. Do you think he is able to do, to live, to go on? It's really very hard to know. It's really very hard to know. He had no documents, and he had no money, and he didn't remember the last place that he was staying. So I don't know if he was able to go back and pick up his belongings because he didn't know where he was. Vi får de nationale tv-stationer til at efterlyse Erik overalt i Argentina. El Águila, el Espinosa al 1600 en Caballito. Un dato interesante es que estuvimos después de estar con el dueño del Águila. I et forsøg på at finde ud af, hvor Erik opholdt sig i dagene op til indlæggelsen på Borda, og hvor hans bagage eventuelt er blevet af, opsøger vi forskellige af de pensionater, som er nævnt i South American Handle. Un problema de esquizofrenia, por lo cual... Men forgæves. Hvis Erik er død, vil han sandsynligvis være begravet i de ukendtes grav. Y existe la posibilidad inclusive, debido a que en otro país hay un problema severo con el tema del tráfico de órganos, en que una persona como Eric, de 1,85, con un físico perfecto, solamente con un problema mental, sea una, digamos, presa codiciada por el tema del tráfico de órganos. Y es posible que jamás haya salido del hospital. Omtalen i TV og aviser i Eriks forsvinden gav mange henvendelser. Han skulle være set her på denne bar 9 måneder efter sin forsvinden. Bueno, venía acompañado con un señor mayor, un hombre más o menos de 40 años, usaba anteojos. Él comió un paté, una hamburguesa. El acompañante comió un café con leche con media luna de factura. ¿A qué hora era esto? Y alrededor más o menos de las 2 de la tarde, 14 horas. Estaba con otro señor y hablaban en inglés. Diga, ahora, cuénteme ahora. Sí, es este, sí. ¿Qué dice de su pierna, Te digo más, era pierna izquierda, porque me llamó tanto la atención, porque estaba de short y tenía una pierna ortopédica, que era la izquierda. Yo estaba sentado al lado mío ahí, en esa mesa. Hvis Erik siger noget, kan vi så gå ud fra, at det vil være sandt, eller stikker han en løgn? Det er svært at svare på, om han lyver i den situation. Men hvis man føler sig forfulgt, så vil man lyve. Så selvom vi måske senere nu her får udsagn om, hvad han har sagt, han ville, da han forlod hospitalet, så kan vi ikke være sikre på, at det er rigtigt? Nej. Da Erik blev anholdt på Hotel Sheraton, fortalte han lægen om sine planer. Él iba, estaba con mochila. Y lo que quería hacer después, primero Bariloche, luego quería ir a Río de Janeiro, luego quería ir a Estados Unidos, y tenía que estar en abril en Dinamarca. Erik brugte aldrig sin returbillet til Danmark. I et sidste forsøg tog vi til Bariloche for at lede efter ham. El compromiso es permanente debido a que tenemos que llegar a las últimas consecuencias, dar con la persona o cualquier otro tipo de circunstancia. ¿Con respecto a los lugareños? Los lugareños están aportando diversos datos que, bueno, nos ayudan en esta investigación. Bariloche er et af Argentinas kendteste feriesteder, og ifølge South American Handbook et oplagt rejsemål for Erik.
Omtale i den lokale presse giver hurtigt et spor. Creo haberla visto. Hay un muchacho que suele pasar por acá, no obviamente con este aspecto, ¿sí? Está muy desaliñado, mal vestido. No, lo que pasa es que es atípico, no es el típico changarín que nosotros le decimos acá. Muchacho muy alto, muy delgado, no habla bien el castellano, habla muy poco, más bien se hace entender por señas y suele venir a comprar, nosotros le decimos el chico de los tomates, con una monedita suele venir a comprar tomates. Pero casi, casi te diría que es la persona de la que estamos hablando, espero que sea. ¿Cuál fue la última vez que lo vio? El miércoles pasado. ¿Hace cuánto más o menos que registra que él viene a su negocio? Rutinariamente y aproximadamente desde enero, desde este verano, con alternancias. Por ahí viene, por ahí no viene, pero en forma prácticamente habitual desde enero de este año. ¿Tiene idea dónde puede estar ahora? Creemos que sí, porque nosotros haciendo el servicio de delivery, en realidad mi hermana lo ha visto subiendo por esta misma calle derecho. Él siempre nos llamó mucho la atención, es por eso que cuando lo vemos normalmente le prestamos atención. Acarreando cartones, que es la forma típica de vivir de la gente de la calle, ¿no es cierto? Hacerse su cuevito o su resguardo con cartones. Sammen med politi y civil opsøger vi det sted, hvor grønthandlersken mener, at Erik holder til. Der er en beboer. Men det er ikke Erik. Vi ved, at Erik forlod hospitalet Borda i Buenos Aires den 5. januar sidste år. Og vi ved, at han havde en plan om at tage her til Bariloche. Lever han her? Har han nogen penge? Eller hudler han sig igennem? Eller er han et helt andet sted i det kolossale Argentina? Vi ved det ikke.